Så burde vi måske være på. Måske vi skal prøve. Du sender live nu. Juhu! Hej så. Til alle jer, der har stået derude, så har mig og Ronny stået og plapret i 10 minutter og troet, vi sendte live. Så det beklager vi selvfølgelig. Nogle af jer er sikkert allerede faldet fra, og det er jo vores fejl. Men der er hul igennem, og vi beklager, så vi starter lige hurtigt med tusind tak for I alle sammen har siddet og ventet. Jeg håber, I har fået en kop kaffe eller noget at sige godnat til jeres børn. Men vi skal starte den her aften. Vi går selvfølgelig 10 minutter over, fordi at, vi skylder allerede nu 11 minutter. Men altså Frederik Bløndal fra Fysio 360, som er uddannet hos CCMI, altså en af de her nordamerikanske uddannelser. Den her er fra Canada. Og så har vi Ronny med, og tusind tak, fordi du gider at bruge din aften på det her fra Komotio.dk. Så lad os starte med, hvad er Komotio.dk? Komotio Danmark er en evidensbaseret vidensportal, der blev startet, fordi at der ved opstartstidspunkt manglede en objektiv kanal for at få information om hjernerystelse. En kanal, der ikke var præget af økonomiske interesser. Så det er baggrunden egentlig for det. Og hvad er din baggrund så? Fordi det er jo noget at skrive om, kan man sige. Jamen, jeg har en kandidat i idræt op fra Aalborg Universitet. Så har jeg været formand for Hjernerystelsesforeningen. Jeg har været med til at starte Dansk Center for Hjernerystelse op. Så har jeg så startet Komotio Danmark op tilbage i 2019. Og så er jeg ansat PT som gæsteforsker ved Syddansk Universitet i netop hjernerystelse. Og lige netop hjernerystelse, det kan man sige, det er jo derfor folk er med. Nogen har det, nogen er pårørende. Så skal vi starte med at sige, hvad er en hjernerystelse? Og findes der forskellige grader, for eksempel? En hjernerystelse er kort sagt, som navnet siger, en rystelse af hjernen. Det, der sker ved en hjernerystelse, det er jo kroppen, og især hovedet, bliver påvirket af biomekaniske kræfter i en eller anden grad, og det gør, at hjernen bliver rystet rundt. Lyden er mega svag. Vi prøver at skrue op. Måske får vi Ronny, han er fra Nordjylland, så vi skal have lidt tættere over på her. Og nu røg vi også af. Det kører. Det er skide godt. Nu er vi på igen. Vi beklager altså derude. Det er vores første gang, så vi er alle amatører, men vores viden om det her emne er ret stort, så jeg håber, I bærer over med os. Ronny, tilbage. Ja. Vi har en udefrakommende rystelse i en eller anden grad. Ja. Som jo gør, som nævnt, hjernen. Hjernen rykker simpelthen rundt ind i hovedet, ind i den væske, den nu ligger i. Så kan man sige, jamen sker det ikke tit? Det gør det egentlig. Men det, der ligesom er formentlig i hvert fald det, der sker, det er, at hjernen bliver rykket rundt i flere forskellige retninger på én gang. Hvilket gør, at aksoner, nerveceller osv. bliver revet i stykker. Sådan, jeg skal lige svare, der nogen, der sagde, at der var økonomiske interesser bag nogle af de andre, eller Komotio.dk, og Ronny sagde, at der ikke var økonomiske interesser bag Komotio.dk, så ingen nævnt, ingen glemt, eller vi siger ikke noget om de andre, fordi det her er ikke det, vi kan, men vi kan sige, at der er ikke nogen økonomiske interesser bag Komotio.dk. Det er klart, Fysio 360, hvad er vores interesse? Det er selvfølgelig at gå live med det her, så kender I Fysio 360, men I behøver ikke at købe noget som helst. Vi har heller ikke nogen tider i øjeblikket, så det er meget heldigt. Så det er skide godt, men spøg til side. Vi taler også lidt der om grader. Der er nogen, altså den uddannelse, jeg har taget, som er den, som er i Nordamerika, i hvert fald i Canada for min del, og så er der nogle af de test, vi laver i den, som kommer fra amerikanske, kan man sige, udbydere, blandt andet Buffalo, Treadmill Test og alle mulige andre. Men pointen her er, at der lærte vi meget om mild hjernerystelse. Og så er det noget med, at sådan kan man ikke helt definere det mere. Nej, altså normalt, hvis man følger medierne og så videre, så vil man tit høre, at der er en, der har fået en voldsom hjernerystelse, en mild hjernerystelse. Det er sjældent, vi hører om nogen, der har fået en moderat hjernerystelse. Det er altid den ene af de to. Men der er bare ikke rigtig en stor pointe i at dele det op i forskellige grader, fordi det er bare en hjernerystelse. Så opdelingen ligger mere lige nu i hvert fald i, hvor svær hjerneskaden er, fordi i de definitioner, der kom af hjernerystelse, nye definitioner, der kom sidste år, har man egentlig lagt det ind under en hjerneskade. Så det er en mild traumatisk hjerneskade.
Men der er ikke en opdeling af hjernerystelse i større eller mindre grad. Det er en hjernerystelse. Det er ikke en svag hjernerystelse, det er ikke en mild hjernerystelse, det er ikke en voldsom hjernerystelse. Og en af fordelene ved ikke at lave den her opdeling, det er også, at der kan være en masse nocebo involveret i, hvorvidt man får at vide, at man har en mild hjernerystelse, og måske er lidt længere tid om at komme sig, eller ja, bare for at vide, at du har en svær hjernerystelse. Det kan i sig selv føre til, at du har en længere symptomperiode. Jeps. Så vi har de opdelinger, som ændrer sig hele tiden. Jeg har 4 år siden, jeg har taget uddannelsen. Der er allerede sket noget nyt, men også bare, der ikke er nyt, kan man sige, i hvert fald ud fra uddannelsen. Men nu sagde vi leger lige ved at få en hjernerystelse. Hvordan ved jeg, hvor jeg er henne? Findes der nogle værktøjer, man skal bruge for at definere det? Fordi man kan vel ikke gå ind på en, skadestue, få en scanning og en blodprøve, og så ved man, at man har en hjernerystelse. Eller kan man det? Altså, der er ingen objektiv målemetoder på nuværende tidspunkt, der kan diagnostisere en hjernerystelse. Det findes ikke. Der er blodprøver, der kan fortælle dig, om det giver mening for dig at få lavet en scanning, fordi der kan være andre ting i vejen. Men der er ikke nogen egentlige scanninger, der kan vise, at du har en hjernerystelse. Og det er egentlig også noget af det, der ligger i definitionen, der kom sidste år for hjernerystelse. Det er, kan man se noget på en MR-scanning, på en CT-scanning, så er det ikke en hjernerystelse. Okay. Og man vil også heller ikke kan ses noget på en scanning. Ja, helst da. Ja, absolut. Det er i hvert fald specielt, når man har slået hovedet alvorligt. Ja. Så der kigger man altså efter blødninger og andre ting, som er meget værre end en hjernerystelse. Ikke for at forklare en hjernerystelse, men man vil selvfølgelig ikke have en indre blødning i hovedet. Det er alt andet lige værre og livstruende. Så kan man sige, så man skal bruge nogle værktøjer, og jeg kan huske fra fodboldens verden, hvor jeg selv kommer fra, før der brugte vi SCAT5, så nu bruger vi SCAT6, der er kommet, altså SCAT5 var der før, og så er der SCAT6 nu, og er der andre værktøjer, man kan bruge, fordi det er jo til mig som fys til den spiller, det kan også være håndbold eller noget andet, men er der noget for, hvis man ikke lige har en fodboldfys? Det er der nok. Der er masser af ting derude. De mest validerede er de her SCAT-test. Så er der det, der hedder en Concussion Recognition Tool, som er det værktøj, der er udviklet til lægmand, altså til ikke sundhedsfaglige, til brug i situationer, hvor der potentielt er en hjernerystelse. Hvad skal man være opmærksom på? Hvad kan man lige umiddelbart gøre? Og så er der et nyudviklet værktøj, der hedder SCOTE6, som er ment til brug egentlig i klinik, men man kan principielt set godt lave nogle af de her tests selv. Det er dog vigtigt at være opmærksom på, at både SCAT og SCOTE er udviklet til sundhedsfaglige. Så der er ikke på den måde umiddelbart test, man selv kan tage, også fordi der skal være en sundhedsfaglig til at forstå, hvad det er for nogle tal og resultater, der kommer af de her test. Så derfor er det måske heller ikke altid hensigtsmæssigt at gøre selv, men man kan lave dem sammen med sin læge, selvom de ikke nødvendigvis er udviklet til ikke sportsfolk. Klart. Så man kan sige, hvis man kører cykelløb, så bruger man SCAT6, når man vælter og slår hovedet, og så bruger man SCOTE, hvis man falder i trafik. Ja, men det der også er med SCOTE, er, at den kan først bruges efter cirka 3 dage. Okay. På den måde, den er udviklet. Modtaget. Så der er lidt forskel på de her. Den ene er, hvad vi observerer på banen, når folk kommer ud, og den anden er 3 dage efter hændelsen. Ja, og det er den til at følge lidt mere op på det. Klart. Godt. Så man kan sige, der er nogle værktøjer derude, de kan findes på din hjemmeside gratis. Ja, Komodo Danmark. Ja. Forhåbentlig kommer de også til at ligge andre steder snart. Ved DIF vil gerne have dem op og ligge hos dem. I og med det er de officielle værktøjer, som blandt andet, nu har det lige været OL, som de også bruger. Og det de ligger på dansk nu. Ja, SCAT ligger på DIF, så vidt jeg husker. Ikke den nye. Ikke den nye, men SCAT5. SCAT5 ligger ved DIF. SCAT5 er bedre end ikke at gøre noget. Fuldstændig. Ligesom hjertestop. Tryk. Ja. Altså, nej, men det er hellere det. Ja. Så hvis man... Men på Comotio.dk kan man finde både SCAT, SCOTE og CRT6 på dansk. Og det er de officielle oversættelser, der ligger der. Super. Måske lige inden vi skal nok køre de der 11 minutter længere, og man har ikke misset noget, hvis man er kommet ind her, fordi der er masser af godt, man kan lære derhen af. Jeg så måske en af de myter, vi talte om myter før, hvor vi troede, vi var live, og vi så ikke var det.
jeg så, der var en kommentar her, og jeg kan lige læse op. Kommer ind på, om en del fagpersoner stadig går med den teori, at det kun er tale om hjernerystelse, så frem man er bevidstløs ved hændelsen. Og jeg tænker, jeg ved godt, hvad jeg vil svare, men nu lærer jeg dig, du er aftens ekspert, Ronny. Jamen, altså, jeg vil starte med at sige, at i bedste fald er det op til 5%, der oplever bevidstløshed. Formentlig er det tal lavere. Det er sådan den gode del af det, så det er på ingen måde et krav at have været bevidstløs. Og jeg ved desværre, at både forsikringsselskaber og også læger rundt omkring stadigvæk bruger bevidstløshed som en vigtig parameter. Uden at fortælle hvilket hospital, så kan jeg da informere om, at der er et hospital her i Danmark, som jeg har prøvet at komme i kontakt med tilbage i marts. De har opdateret deres retningslinjer i forhold til hjernerystelse i februar, og der stod stadigvæk bevidstløshed som en vigtig del af det, man kiggede på. Det handler vel lidt om, at fordi en del af den her undersøgelse, hvis man er fagperson, den bunder jo i en, der hedder Glasgow-Coma-skala, hvor det her er en parameter, men ikke i forhold til hjernerystelse. I forhold til, hvor alvorlig den skadekommende er. Altså, kan man tale, kan man åbne øjnene, kan man fokusere, og der er bevidstløshed jo en del af det. Så måske til den, der spørger i chatten her, er det måske der, hvor der nogle gange opstår noget, fordi mange af os har ikke taget den her uddannelse. Det har jeg så gjort, fordi jeg vidste ingen skid. Og så tænker jeg, det må jeg hellere vide noget om. Og så kan man sige, hvis man kun har en halv viden, så bruger man jo Glasgow-Coma-skala, måske fordi man er læge, fordi den kender man, og det er jo dejligt, de gør det, for den er vigtig. Og så får man blandet tingene lidt sammen, ikke fordi man er ond, men fordi man vil prøve at gøre sit bedste. Så det kunne jo være en forklaring på den her misforståethed omkring. Ja, og så er der er en organisation, tror jeg, der hedder Scandinavian Neurotrauma Committee, tror jeg nok, som har lavet tilbage i 14 en vejledning til, hvordan behandler man hjerneskader. Og der bruger man netop som udgangspunkt Glasgow-Coma-skala til at vurdere, hvorhen er vi på trappen. Så det er formentlig derfra, det stammer, men der er bare, der er ingen evidens, der tyder på, at bevidstløshed er nødvendig for at få hjernerystelsen. Du kan godt have den, være bevidstløs og få diagnosen, men det er ikke det samme. Jeg kan se, at det er sikkert, undskyld mit hyper, det sagde min folkeskolelærer også, vi kom for hurtigt hen over skat 5, skat 6, og det er jo det evindelige problem, når man selv ved noget, så glemmer man lige. Skat 5 og skat 6, Ronny, kan du lige forklare det hurtigt? Skatværktøjet står for Sports Concussion Assessment Tool, lige præcis, der glemte jeg selv. Og det er et værktøj, der er udviklet af en gruppe af forskere, der hedder Concussion Sports Group. Kort fortalt startede de omkring 2001-2002, og har siden udviklet nogle forskellige værktøjer. SCAT har ligesom været main-værktøjet. Det er også dem, der står bag det, man kalder den internationale konsensusrapport om hjernerystelse i sport, som kommer cirka hver 4 år. Men de har udviklet de her værktøjer til brug i primært i sport, for at hjælpe sundhedsfaglige med egentlig at diagnostisere og generelt hjælpe atleter tilbage hurtigt efter en hjernerystelse. Jeg håber, det var svar nok, ellers må du lige skrive igen. Så kommer der der var en, der var inde på de her blodprøver igen, fordi jeg tror, at der var ikke nogen blodprøve til at diagnostisere, men man brugte en blodprøve alligevel nogle gange, fordi man skulle se, om der var noget, der var værre. Er det korrekt? Og hvad hedder det? Ja, man bruger en blodprøve. Der er jo det problem, at oftest bliver folk udsat for en CT-scanning. Det vil man egentlig helst undgå på grund af stråling. Så derfor har man forsøgt at finde ud af, kan vi gøre noget andet? Og der har man fundet ud af, at tester man for det, der hedder S100B i blodet, så kan man egentlig finde ud af, er det nødvendigt eller ej at få lavet den her CT-scanning. Så det er egentlig det, man tester for. Jeg er ikke sikker på, at alle hospitaler i Danmark gør det endnu, men jeg ved, der er nogle af dem, der i hvert fald gør det, og det er noget med, at testen skal laves inden for, og hvis der er nogen, der ved det, må de lige rette mig selvfølgelig, men jeg mener det er inden for forholdsvis kort tid efter hændelsen. Jeg mener det er 6 timer. Jo før, jo bedre, hvad det angår. Og der kan man sige, altså, så bare lige for at understrege det, man kan ikke teste hjernerystelse igennem, altså om man har en igennem en blodprøve. Det er ligesom det. Men man kan teste for alle mulige andre ting, som er meget værre. Ja. Og så jeg håber, det var svar på blodprøven. Det vil være super fedt, hvis der en dag kommer nogle markører, så vi kan vide det, fordi så kan man give et rigtig godt svar. Og man kan sige, hvis jeg må tage markører, bare lige tage den videre hurtigt.
Man tester rigtig mange forskellige markører lige nu. Der er 4, man har lidt mere fokus på, har jeg lagt mærke til i forskningen, end andre. Det er S100B, og så er det faktisk ikke huske, hvad de 3 andre hedder lige nu. Men der er 3 andre, hvis der nogen kan huske det, kan I eventuelt skrive det i kommentarerne. Men der er 3 eller 4, man kigger på, som enten i kombination eller alene, måske har nogle fordele i forhold til diagnose. Men man tester uendelig mange ting i forhold til at finde diagnose, så om det bliver til noget eller ej, det vides ikke endnu. Men det er fedt, de gør det, fordi det er klart, jo bedre vi kan blive til at diagnostisere de her ting, jo bedre er det. Så kan jeg se, der er en, der spørger, hvor hurtigt er det vigtigt at komme til behandler efter hjernerystelse? Og er fysioterapi eller osteopati bedst? Bare lige for at understrege, alle danske osteopater, på nær nogle enkelte, der er kommet udefra, er jo altså også fysioterapeuter. Det er en overbygning for rigtig mange på fysioterapistudiet, som bliver osteopater bagefter. Så de er begge dele. Men uden at vi skal gå ind i evidens for de respektive faggrupper, så kan man bare sige, at fysioterapi tager, eller kan stå for, skal vi sige, 90% af alt, hvad der er relevant i forhold til behandling af hjernerystelse. Ergoterapeuter kan gå ind og tage noget i forhold til det, man kalder gradvis eksponering. Det kan være, at vi kommer tilbage til det senere. Men ellers kan en fysioterapeut stå for langt det meste. Så i sig selv behøver du ikke at komme ind til en, der har en overbygning. Og det andet, lige kunne se, det er, hvor hurtigt er det vigtigt at komme til behandler efter hjernerystelse. Det er jo det er svært at svare på, hvor hurtigt det er vigtigt at komme til behandler, men jeg vil i stedet for sige, hvor hurtigt er det vigtigt at komme i gang igen efter en hjernerystelse. Og det er egentlig vigtigt, jo før du kan komme i gang, jo bedre. Der har tidligere været det her omkring, at man skulle være helt i ro de første 48 timer, man må ikke lave noget overhovedet. Man skulle isolere sig, og faktisk var det jo i længere tid, for man skulle isolere sig helt indtil, at symptomerne var væk. Det ved man ikke, det er ikke rigtigt. Det øger risikoen for at få vedvarende symptomer. Derimod skal man prøve så hurtigt man overhovedet kan, og stille og roligt komme i gang med at lave nogle ting. I den akutte fase, det her første 24-48 timer, der skal man så vidt muligt prøve at gøre det, man plejer at gøre, så man kan holde til uden at opleve en forværring. Ikke at man skal gå på arbejde, eller gå i skole, eller gå ud og spille en fodboldkamp, eller hvad det måtte være, det er ikke mere på den måde. Men du må gerne lave mad. Du må gerne se nyhederne i fjernsynet. Du må gerne kigge lidt på en skærm. Men hold selvfølgelig igen, du skal slappe af i den periode. Du må gerne sove så meget du kan i den periode, men du må gerne gøre de ting, der ligesom gør, at du i hvert fald kommer igennem dagen. Og efter 24-48 timer, jamen, så begynder du egentlig gradvist at bygge op igen. Der er nogle studier, der viser, at det som med skolebørn, at dem, der kommer i skole allerede på anden dagen, kommer så hurtigere, end dem, der først kommer i skole nogle dage senere. Og det er forholdsvis nye studier, vil jeg lige sige. Det er jo dejligt at høre, at man ikke bare skal ligge, kan man sige, i sin seng. Men det er klart, det er jo ekstremt individuelt, og til det, nu har jeg selv behandlet hjernerystelser i nogle år. Og jeg tror, at svaret er jo meget individuelt i forhold til, hvornår skal man komme til behandling, fordi jeg tror, der er en stigende grad af, at folk gerne vil have, at der bliver gjort noget. Og det er klart, for nogen er det okay, der bliver gjort noget efter 3 dage. For nogen skal der ske noget med det samme, og igen, når jeg er afsted med et fodboldhold, så er det klart, så forventer man jo, at der sker noget lige så snart det sker. Og der kan man sige, at der er nogle observationer, der skal gøres, og vi har heldigvis en læge med, så der har vi en rigtig god debat, fordi der er ting, der er meget værre end hjernerystelse, som er en, kan man sige, en nådig ting i gang mellem at knalde hovedet sammen op i luften og lander på gulvet, eller på jorden. Men pointen er, at det er klart, at vi går jo i gang med det samme, fordi vi kan. Men der skal man jo gøre op med sig selv, hvis det er psykologisk vigtigt at blive set af en fagperson hurtigt, og det synes jeg, at man skal gøre, hvis man er i tvivl om at få en hjernerystelse. Ikke så meget for at få konstateret hjernerystelsen på skadestuen, men der kan være vigtigere ting. Der kan være andre ting. Så er det da sindssygt vigtigt at blive set. Så man kan sige, at der er nogle ting, man skal tage hensyn til for sig selv, og det er også vigtigt at sige til behandleren, hej, jeg kommer, fordi jeg er sindssygt bange. Det er jo en stor del af alle hjernerystelser. Hvad bringer fremtiden? Kan man sige. Så jeg håber, det er svar nok. Men igen, som Ronny sagde, der er et værktøj, som er valideret fra 3. dagen. Det synes jeg i allerhøjeste grad, man skal bruge, fordi så har man en start. Og det kan man jo eventuelt bruge sammen med sin læge. Ja. Det vil jeg jo egentlig anbefale, at man gør til at starte med. Og så er det jo igen, altså et er, hvornår skal man gå til behandling, det næste er, hvilken behandling skal man så gå til. Og igen, som nævnt tidligere,
hvis du går til behandling allerede i den første uge, så vil det være egen læge og måske en fysioterapeut. Primært egen læge til at starte med. Der er simpelthen ikke grund til at gå i gang med alt muligt andet i den periode. Fordi det handler egentlig om, at du gradvist skal tilbage til, hvad du kom fra. For nogen går det hurtigt, for andre tager det bare markant længere tid, og det er der, man så skal have hjælpen af en fysioterapeut. Og lige for at runde, der er en, der skriver her, jeg har været hos 4 forskellige fysioterapeuter, og det har gjort ikke en skid, og de mente alle sammen. Jeg vil lige sige, vi mener alle sammen rigtig, rigtig meget, og en fysioterapeut kan man sige, ja, det vil være smart at finde en fysioterapeut, der var uddannet. Og hvem er så uddannet? Det skal jeg ikke udtale mig om, men jeg ved fra min egen uddannelse, som er en kanadisk uddannelse, som er godkendt, som man flyver ikke til Canada, man kører det hele online, og man sidder til ufattelig mange eksamener, og så kan man så, kan man sige, få sine diplomer til sidst. Dem skulle der være 11 af i Danmark. Der skulle være 11, der er taget. Der kunne sagtens være andre uddannelser. Så der er 15.000 fysioterapeuter. Jeg kender til 11, og så mig selv lidt 12, som er CCMI-uddannet. Så fordi du har været til 4 fysioterapeuter, så kan man sige, hvis ingen af dem har taget en uddannelse, eller måske har taget en anden, jamen, man bliver nødt til at sige, hvilken uddannelse er det, du har taget. Fordi at man kan godt have god erfaring med hjernerystelser. Det kan man sagtens, men det er ikke det samme som, at man har taget en uddannelse og helt ved, hvad man laver. Nej, så er der jo også bare det faktum, at og det ved vi i alle uddannelser, nogle er gode, og nogle er ikke så gode, når I kommer ud. Så det, at du hedder fysioterapeut, betyder ikke, at du nødvendigvis ved, hvad du laver. Selvom vi selvfølgelig regner med, at langt de fleste gør. Og så er det jo igen det næste, hvad er det, man så bliver udsat for? For der er også fysioterapeuter, der gør ting, hvor jeg vil sige, det giver ikke rigtig mening i den her sammenhæng. Det ved jeg, der er faktisk rigtig, rigtig, rigtig mange, der gør. Apropos hvor få, der nu har Frederiksuddannelse. Ja. Så kunne I måske lige tale lidt om det, når I spørger til USA, om der er noget, der er bedre i Danmark, Tyskland, USA. Klart. Lige inden fordi jeg så en, fordi vi var i den her eksponering, fordi du talte lidt om, at man skulle gøre det, man kunne. Så måske lige inden vi tager, hvorfor skal man tage til USA, eller hvorfor fanden skal man blive i Danmark, når det sejler? Det kan vi komme ind på, og det gør det. Det er derfor, vi holder det her webinar. Der var en, der sagde, når man sidder og ser fjernsyn og får det dårligt, skal man så lave et push-through, eller skal man bakke? Og der kan måske lige runde eksponering her, fordi det er jo det er lidt det hele går ud på. Ja, gradvis eksponering, det kommer vi til at sige mange gange, tror jeg, i løbet af de næste 40 minutter, 50 minutter. Hvis du får det markant dårligt af at se fjernsyn, så hold en pause. Det betyder ikke, at du så ikke kan tænde fjernsyn igen 10 minutter senere. Det er selvfølgelig rigtig træls, hvis man gerne lige vil se den der fodboldkamp, der er i gang, og den er lige ved at slutte. Men det må man så lige lære at leve med der. Men grundlæggende set, jamen, så tag en pause. Det er ikke fordi, det er farligt, at man oplever forværring, men hold en pause, og især i den akutte fase, jamen, har du lige lyst til at se 10 minutters fjernsyn, så gør det. Det sker der nok ikke det vilde ved. Hvis du så bliver træt, får det skidt, se om du ikke kan sove bagefter. I den akutte fase er søvn enormt vigtig. Så igen eksponering, og igen individuelt. Nogen kan se fjernsyn i 20 minutter, uden at få det dårligt. Nogen kan se det i 10, og så får det dårligt, så bakker man. På CCMI-uddannelsen, der taler man om, at du går ind med en anden grund. Altså du har din hjernerystelse, så lad os sige, at vi siger, at vi har det 4 dårligt. Så sætter man ned og ser fjernsyn, og får det 5 dårligt. Så bakker jeg kan gå en tur, jeg kan gå ud i køkkenet og tage et glas vand, jeg gør noget andet, og når jeg så har 4 igen, så kan jeg gå ind og eksponere mig selv foran fjernsynet igen, indtil jeg får det 5. Ja. Og det kan jeg så gøre 4-5 gange, måske 3 gange, og så tænker jeg, okay, nu har jeg faktisk eksponeret mig selv for det i dag, så nu går jeg en tur i stedet for. Og ikke for at sammenligne det med træning, men det er klart, nu har man ligesom trænet den del, og uden at provokere det for meget, jamen så kan man sige, så bakker man der. Ja. Og så vil jeg jo lige i forlængelse af det sige, der kom jo et studie i, jeg kan ikke huske, om det var 21 eller 22, der havde prøvet at undersøge, hvad betyder brugen af skærm i forhold til at komme sig. Og lige præcis det studie, og det er det eneste reelle studie, der er lavet på det, sagde, at hvis du brugte skærmen rigtig, rigtig meget, så kunne du godt få en forlængelse af dine symptomer. Det vil sige, at du kunne godt risikere, eller have en større risiko for at udvikle vedvarende, eller for at have vedvarende symptomer. Men studiet siger ikke, at du ikke må se skærm. Studiet siger derimod bare, at du
skal begrænse skærmbrug i de første 24-48 timer. Det er to meget vigtige dele. Det er at begrænse, det er ikke afholdelse af skærm. Fordi der var ingen i det her studie, der ikke brugte skærm i de første 24 timer. Det gjorde alle. Og det var også mere end 20 minutter. Det var, jeg tror, dem, der brugte det mindst, brugte det i 2,5 timer. Så spørgsmålet er, hvor meget skærm skal der til? Hvor meget er et problem i den sammenhæng? Så umiddelbart, de første 24-48 timer, du må gerne se skærm. Du må også gerne sørge for lige selvfølgelig at begrænse, så du ikke sidder med hovedet i telefonen al den tid, du ligger i sengen. Men efter de her 48 timer, så er der ingen evidens for, at det skulle være et problem overhovedet. Og igen, gradvis eksponering. Jamen, hvis du ikke ser på en skærm, så bliver det også svært at vende tilbage til en skærm. Ja, og det er vel lidt det irriterende, når så står der sådan to, undskyld, som os her, og så bliver det sådan lidt, alt skal hele tiden bare trænes. Og det er altså nu engang det, der er den medicin, vi kender lige nu. Og så kan man sige, der er en, der spørger her for længe, så nu sagde du, at man skulle sove rigtig meget. Skal man passe på at hvile sig for meget? Det er nu over 2 år siden, at jeg fik en hjernerystelse, jeg arbejder, men jeg har brug for en lur hver dag, når jeg kommer hjem på cirka en halvanden time. Er det bedre at nøjes med kortere powernaps? Det ved jeg ikke, om der er et studie på. Det er fejl lige at se, om du har et studiet her. Jeg har ikke studie. Jeg kan ikke smide et studie op sådan lige nu, men grundlæggende set, ja, så skal man ikke hvile for meget. Der er sådan en fin ugekurve, der hedder, hviler du for meget, og laver du for meget, så skal jeg lige finde kameraet, det var der, jamen så bliver det skidt, men rammer du lige det gode punkt imellem, så bliver det godt. Og det er jo det, der også er svært, også det, man ofte skal have hjælp til. Man kan sige, når det er 2 år efter, og man har behov for luren efter arbejde, på 1,5 time, så vil jeg sige, det er måske en meget lang lur. Man har behov for, kan man på en eller anden måde optimere den del, finde ud af, hvad er det, der gør mig træt? Skal jeg lige måske arbejde en halv time mindre i en periode, og se, bliver jeg lige så træt? Et eller andet. Finde ud af, hvad er det, der skal til, for at jeg måske er mindre træt, så det ikke er 1,5 time, jeg har behov for. Ja, men med det vil jeg så også sige, at når jeg kommer hjem fra arbejde, så vil jeg også ofte skulle sove 1,5 time. Jeg er også træt, så spørgsmålet er, om det egentlig bare er en lille udvidelse af den træthed, som jeg tror rigtig mange oplever, når de har fri om eftermiddagen. Så man kan sige, men grundlæggende kan man sige, det handler om at komme tilbage til det. Altså, ens baseline var jo det, der skete før. Så hvis man aldrig tog en lur før, og var eksponeret for den samme arbejdsbyrde, så er det klart, så kunne man måske godt tænke over, hvad er det lige her, men hvis det var helt normalt at lægge sig ned og tage en lur, som måske har forlænget x antal minutter, så er det klart, så ligger det måske mere i tråd. Men der er jo måder for, altså energi, det skal vi ikke komme ind på i dag, men der findes yogateknikker, hvor man kan få mere energi til hjernen, og så kan man altid diskutere, hvor stærke er de studier, men det kunne man i hvert fald se i scanner og alt muligt andet. Men jeg tænker, der kommer vi uden for emnet, fordi der er jo, og det er jo også derfor mange af jer sikkert har været hos rigtig mange behandlere. Det er derfor, vi taler alle mulige små ting for at forbedre, fordi at folk i bund og grund tit er desperate, fordi de ikke får god nok hjælp. Og det handler ikke om at skyde på nogen, det handler om, at det er også blevet et meget stort emne. Og derfor giver det måske mening at gå over i den her, hvorfor fanden skal vi være i Danmark, hvis der er 11, der uddanner sig til mig. Af fysioterapeuter, så er der også nogen, der bare kan deres ting, fordi meget af det er jo egentlig underemner i fysioterapien. Hvorfor skal man så ikke bare tage til USA? Jamen, jeg skal da heller ikke være den, at man ikke tager til USA. Hvis det er det, man føler er det rigtige, så synes jeg, at man skal gøre det. Men med det sagt, så er det jo en kæmpe udgift, og meget, eller stort set alt, hvad de laver derovre, bliver også lavet herhjemme. Det er jo vigtigt at huske på, i den diskussion, der har været i medierne omkring det her med USA, har det jo handlet rigtig meget om, at i USA kan de gøre det her, hvorfor gør vi ikke det i det offentlige herhjemme? Og det er jo lidt forfejlet, for de gør det ikke i det offentlige i USA heller. Det er private klinikker, der gør det her, og vi har altså også private aktører herhjemme, der gør meget af det samme. Det de gør, mange af dem i USA, som vi ikke gør hjemme, det er at smide af alle mulige højteknologiske maskiner, som får det til at se endnu mere fancy ud, end det egentlig er. Og det er ikke nødvendigt, på nogen måde faktisk. Men det ser fedt ud, og det er med til at sælge. Så kan man sige, at hele turen derover er jo i sig selv en god eksponering, som man ikke kan få ved at blive herhjemme. Men den er også dyr, og oftest vil man kunne få den samme behandling i stor grad, i hvert fald, til markant billigere penge herhjemme. Og det vil jeg jo nok foretrække. Igen handler det så om, at man skal finde de rette. Hvem er det, der faktisk ved noget og kan gøre det her rigtigt, og hvem
mener bare, at de ved noget, og gør en masse ting, som man måske ikke burde gøre. Og der kunne jeg nævne en masse ting i flæng, som man måske ikke burde gøre, men det er måske ikke så relevant lige nu. Nej, og vi vil vel aldrig tale for eller imod. Det giver ikke nogen mening, men man kan sige, jeg vil da starte med et videokald til den her kære klinik. Og hvis der er nogen, der siger, at det løser 100%, så skal, hvis det er sundhedsvæsen, så skal man altid løbe skrigende væk, medmindre der er fjerne fodvorte, ikke? Fordi man kan sige, det er der jo ikke nogen, der løser 100%, så det handler jo også noget om tillid. Så det er jo noget med at få taget nogle videomøder, også finde ud af, hvad er det, jeg skal igennem. Så er det også nemmere at sammenligne med, hvad kan jeg få i Danmark. Ja. Og jeg ved, altså det er i hvert fald en rigtig god pointe, når du begynder at reklamere med, hvor mange positive du har igennem, og det tal ligger markant over 50%, eller bare på 50% opover, så må jeg være ærlig om, så bliver jeg en lille smule skeptisk. Jeg har ikke på noget tidspunkt endnu stødt på en behandler eller en klinik, der har brugt de her tal og sige, jeg får så mange igennem, der kommer sig. Som jeg prøver en gang til, for det blev lidt rodet. Jeg har ikke stødt på en behandler endnu, som bruger de her tal, hvor det kan, altså alle der bruger tallene vil bruge dem positivt. De kommer ikke til at nævne alle dem, der ikke er gået igennem. Og igen, har du 50-75%, der kommer sig, så kan man undre sig over, at det ikke er alle, der bliver sendt den vej. At de har den her lille niche for sig selv, hvor de ikke rigtig fortæller alle andre ramte om det. For der er alligevel en del, der bliver ramt herovre. Nu kan vi se, at kan vi sige, skal vi se en gang, mange af dem, der hjælper i USA, at de ikke er kiropraktorer og ikke fysioterapeuter. Cameron Marshall, som har lavet CCMI, han er kiropraktor. Men man kan sige, det er svært at sammenligne uddannelser. Altså det er meget, meget forskelligt. Jeg har selv været i Canada på kursus med nogle kiropraktorer, der var uddannet online. Og hvordan helvede man gør det ved jeg ikke. Men pointen er bare, jo, der er også kiropraktorer, der gør det. Cameron Marshall lige netop gør det. Og der er også nogen, der har spurgt, hvor finder man CCMI, og det gør man måske, hvis man ikke skal uddanne sig, bare på YouTube, fordi de har en glimrende kanal, hvor I kan finde rigtig mange ting der, og det er også gratis. Så, Men jo, altså i USA og Canada, at det er kiropraktorer, der er også neuropsykologer, og der er rigtig mange andre, der byder ind i det her. Og så kan man igen sige, noget af det, jeg i hvert fald har bidt mærke i den behandling, som har været eksponeret i medierne over for USA, det er, at der bliver også lavet nogle ting, hvor jeg vil sige, det er måske ikke nødvendigt at gøre i den her sammenhæng, og så kommer der nogle af de her faggrupper ind, som måske har noget at byde ind med, men måske ikke altid er helt lige så relevante. For eksempel en kiropraktor. Ja, Jakob? Ja, vi har et spørgsmål fra en her, som bare sådan lige til opfølgning af det der, om, som selv arbejder med det, om det er en oplevelse, at de her personer med hjernerystelser generelt sådan i systemet bliver pakket for meget ind i vat, både fra de forskellige aktører derinde under. Ronny, du kan starte, så kan jeg komme med. Ja, det helt kort svar er... Du taler om eksponering, ikke? Ja, det helt kort svar er ja. Jeg ved, uden at gå i dybden med navne på nogen, hverken organisationer eller folk, så ved jeg, at rigtig mange får at vide, at det er enormt synd. Det er ikke fordi, jeg siger, at det ikke er synd, men hvis du bliver mødt med, hvor er det synd for dig, dit liv bliver aldrig det samme, det er det værste, det her, du kan lige så godt omstille dig til alt muligt andet, så er det også lige pludselig markant svært at komme sig. Rent psykologisk. Altså så jo, fra visse sider, så bliver man som hjernerystelsesramt pakket mere ind i vat, end hvad godt måske er. Og igen, det er ikke for at negligere eller underkende de problemer, man kæmper med. Jeg har selv haft 9 hjernerystelser, så jeg har været der. Har du spillet ishockey eller noget? Nej, jeg har haft en tendens til at blive sparket i hovedet, når jeg spiller fodbold. Og lignende ting. Men det er virkelig ubehageligt at have symptomerne, og man kan føle sig virkelig invalideret. Men det er ikke det samme som, at man ikke skal udsættes for ting. Og altså det er sådan noget som, nu ved jeg, der findes de her, der findes de her, for eksempel hjernerystelsesvenlige biografer. Og ideen er jo egentlig fin nok, men igen er der noget med eksponeringen, som forsvinder. Som måske i hvert fald, det er ikke fordi de ikke skal være der, men man skal måske tænke en større helhed ind i, hvordan bruger vi dem så, hvad er pointen med dem på den lange bane. Så det ikke bare bliver fjernstimuli, men en tanke om, hvordan øger vi gradvist stimuli.
Jeg kan lige se, at der er en, der skriver, jeg ved ikke, om det er til os, eller om det er til tråden. Var det irriterende, at I peger fingre af andre faggrupper? Og hvis det er kommet sådan ud, så er det en fejl, fordi, som jeg understreger, så er det jo en kiropraktor, Cameron Marshall, som har lavet den uddannelse, jeg har taget. Jeg har svært ved at se, altså, for det første er jeg aldrig taget kiropraktoruddannelsen, så jeg ved ikke noget om den. Det er klart, at hvis man skal bruge den normale forforståelse af det, så manipulerer de nok en del mere, end fysioterapeuter gør. Men jeg ser ikke, kan man sige, nogen fagkamp her mellem os, og heller ikke med osteopaterne, som så også alle sammen er fysioterapeuter, på nær et par enkelte. Så det handler om at samarbejde, også med lægerne, og så kan man sige, har vi alle sammen forskellige viden, og den skal vi bruge sammen. Men det er klart, man kan nok ikke manipulere sig ud af en hjernerystelse, fordi der er flere faktorer i spil. Lige så meget som en fysioterapeut jo ikke er bedre end en kiropraktor, så har man verdens bedste kiropraktor, jamen så skal man da gå derhen. Og hvis man kan løse det sammen med sin læge, og sørge for eksponering den vej, så skal man gøre det. Og det kunne også være en fysisk træner som Ronny, som kunne hjælpe en, hvis man skulle eksponeres på puls eller træningsøvelser. Så alt det der med fagkamp og alt muligt andet, det må blive tråden. Og hvis det kom sådan ud, så var det en fejl, eller også må vi lære at kommunikere bedre. Så tilbage til emnet. Det kan være, der er et spørgsmål mere, men der er kommet nogle ting. Jeg så, der var igen de her ting, der alkohol påvirker folk, og i hvert fald sådan, som jeg har lært, det er en dark horse. Alkohol, vi er også blevet spurgt ind til det i forbindelse med dem, der ligesom i hvert fald følger Commotion Danmark, har set, der har været nogle spørgsmål løbende, eller mulighed for at stille nogle spørgsmål til det her. Og der er blandt andet blevet spurgt ind til, hvad med alkohol? Og i og med, der er en, der har spurgt her også, vil jeg godt lige byde ind med, hvad vi ved om det lige nu. Det er ikke, fordi vi ved enormt meget. Men det nyeste studie, og nu gætter jeg lige, for jeg kan ikke huske præcis, hvor gammel det er, jeg mener, det er 2 til 3 måneder gammel, viser i hvert fald, at det er en dårlig idé at drikke alkohol, især i den akutte fase. Og det skyldes jo formentlig, at alkohol er en gift, et giftstof, som kroppen ikke har godt af. Så når du har en hjerne, der skal hele sig selv, så er det ikke så smart at give den stoffer, som påvirker den negativt. Så det gælder jo formentlig også med diverse euforiserende stoffer. Ja, og det kommer vi igennem. Jeg ved i hvert fald intet om hele det her nye selvmedicinering og alle de her ting, så den vil vi ikke komme ind på. Men måske lige komme tilbage til pakket ind i hvert. Altså man kan sige, vi skal friholde de kære patienter her, for jeg har selv mødt en del patienter, og jo, der er jo mange, der er skræmt for vid og sans, fordi lige netop, det er en rodebutik derude, og jeg tror, der findes ikke én derude, der prøver at gøre nogen ondt. Men det er klart, den måde, man behandler på, har selvfølgelig en stor konsekvens for den, man møder. Og jeg vil sige, bare det, man møder op til behandling, så har man allerede i min optik vist, at man har ret mange ressourcer. Det har langt de fleste mennesker. Og så handler det om at lytte til det her menneske og forstå det. Og man kan jo ikke bare rive vatten væk, eller plasteret væk, fordi det er klart, det er den krykke, man kommer ind med. Så det handler jo om en dialog over tid, og så kigge på de rigtige kilder. Og hvor er det, man kan finde dem henne? Altså man kan sige, hvor er det, man skal kigge hen, hvis man skal læse det, der er rigtigt. Og der kan man sige, det er jo derfor, vi har inviteret Ronny ind, fordi at vi som fysioterapeuter har tænkt, okay, for os er det måske den mest, kan man sige, uproblematiske side. Ikke at der er noget problematisk, men der kan altid være nogen, der har en mening om det. Du laver et forsøg, og hvad synes du så om det? Der kan altid være nogen, der har en mening, men vi har valgt at gå med dig, fordi der ligger testene tilgængelige til folk, og der ligger den her evidensbaserede viden, som altid har mangler. Men man kan sige, det er det, vi skal løse sammen. Ja, og man kan sige, at evidensbaseret viden er ikke bedre end det seneste studie, der er kommet. Nej. Så det vi siger nu, kan, hvis der kommer et mega godt studie i morgen, så kan vi noget af det, vi har sagt, være helt galt. Og så skal vi selvfølgelig nok rette det, så godt vi kan. Men ud fra den viden, vi har nu, så siger vi de ting, vi gør. Og det er jo lige netop det. Altså folk gør det bedste ud fra den viden, de har. Så når du møder ind på skadestuen, der tager en blodprøve, så er det jo håb om, at det kan hjælpe for helvede. Altså det er jo ikke for at lyve over for dig. Men det er jo klart, vi arbejder alle sammen ud fra den viden, vi har, så skulle vi meget gerne vide, at vi ikke er så pisse kloge, og derfor skal lære noget nyt i morgen. Der er nogen, der siger energiforvaltning, og det kommer måske meget godt ind i forhold til det alkohol, koffein, alle de her ting. Sove for meget, solbriller, alle de her ting. Så energiforvaltning, hvad siger evidensen, vi har om energiforvaltning? Der er faktisk ikke enormt meget evidens. I hvert fald ikke sidst, jeg gennemgik det. Der var ikke enormt meget om energiforvaltning. Man kan sige,
det der ligger i det, det er jo mere et, skal vi kalde det psykologisk, mentalt fokuspunkt, hvilket i sig selv er rigtig, rigtig godt. Så kommer det lidt an på, hvordan bliver det præsenteret for folk. Jeg har desværre oplevet, at der er rigtig mange, der er blevet præsenteret med, at de skal lave grønne, gule og røde aktiviteter. Røde aktiviteter er ting, som man får det værre af, dem skal man undgå. Gule aktiviteter, dem skal man lave meget lidt, og grønne aktiviteter, man laver alt, man har lyst til. Og det synes jeg personligt er problematisk, fordi så kommer vi i gang med hele det her nocebo-koncept, som er det modsatte af placebo. Altså at de ting, vi tror er farlige, de bliver farlige. De ting, vi tror, vi får det dårligere, dem får vi lige pludselig dårligere, selvom vi ikke gjorde det før. Så for mig er energiforvaltning, det er et område med potentiale. Det er et område, der til gengæld kræver rigtig meget mere undersøgelse, og det er et område, hvor man skal blive enige om, hvad betyder det, vi siger, hvad er det, vi faktisk gerne vil gøre. Fordi selvfølgelig skal man energiforvalte, det skal man jo generelt i sin hverdag, det gør vi jo, når man, også inden man er ramt af hjernerystelse, så energiforvalter man også, så man skal helt så bevidst om det, som man er bagefter. Men at du oplever, at noget bliver værre, betyder ikke, at du skal undgå det. Snarere tværtimod. Så skal du netop, selvfølgelig hvis det er noget, du ikke gider alligevel, og noget, du ikke har behov for at skulle kunne, så behøver du selvfølgelig ikke at udsætte dig for det overhovedet. Men hvis det er noget, som du gerne vil, hvis du skal på arbejde på cykel, og du får det dårligt at cykle, jamen så skal du genoptræne evnen til at cykle. Så kan det godt være, at du får det enormt dårligt til at starte med, så har du måske gjort det for meget. Så gør man det lidt mindre i et område, hvor man stadigvæk føler, at man kan være med, og så kan man gradvist øge det. Så for at opsummere på energiforvaltning, giver jo god mening, hvis man bruger det som metode til at komme fremad. Altså ligesom al andet eksponering, som vi taler om. Altså hvis jeg møder i hvert fald en del, hvor det går egentlig meget godt med at løbe turen, det går også meget godt med at få sovet, og der er rigtig mange ting, der går godt. Men fredag aften, 2 venner på besøg, skal sidde ved et bord og snakke. Det kan være svært for en del. Det kan være mange ting. Og igen, så sige ja, så skal du invitere dem igen på søndag, ikke? Altså fordi I nåede ikke så meget fredag, så kan det være godt at ses igen søndag, men måske under lidt andre omstændigheder. Men igen, eksponering, det er det bedste våben, vi har. Og det er klart, altså det er jo også, nogen kommer jo ikke hele vejen igennem. Der er jo nogen, der ikke kommer helt tilbage, hvor ulykkeligt den er. Men hvis man så kan have venner på besøg hver anden uge, så er det måske kompromiset, og det er da forfærdeligt. Altså, men det sker jo for nogen, og lige for at trække en tråd, der var en, der skrev, hvornår er det for sent at genoptræne? Ved vi noget om det? Det er aldrig for sent at genoptræne. Og der er nogen, der aldrig kommer sig helt, men, og der er et stort men i det er, at potentielt set, så burde alle kunne komme sig, og hvis man ikke kan komme sig helt, så er der formentlig nogle andre underliggende årsager, der spiller ind. Nu ved jeg, at der er nogen, der kalder de vedvarende symptomer for senfølger. Det er i sig selv faktisk forkert. Senfølger er følger, der opstår senere efter en skade. Så mange af de symptomer, de fleste har efter en hjernerystelse og ved vedvarende symptomer, er symptomer, der er opstået i forbindelse med skaden. Så det er ikke senfølger, det er vedvarende symptomer. Men noget, der kan være senfølger, og derfor jeg lige nævner det, det er for eksempel en depression, der kan komme. Depression ved vi er et problem i den her sammenhæng. Det kan være med til, og er oftest med til at forlænge den tid, du har symptomer. Både hvis du har den inden, men også hvis du selvfølgelig får den bagefter. Der er også andre faktorer, der spiller ind. ADHD, angst, diverse mentale lidelser spiller desværre negativt ind i det her med at have vedvarende symptomer, eller komme så hurtigt. Det har desværre en negativ sammenhæng. Og det kan være noget af det, der gør, at man ikke rigtig kan komme sig, fordi det spiller ind på andre måder, og mange af symptomerne er identiske, og på et eller andet tidspunkt, så opdager man faktisk ikke, om det er depressionssymptomerne, der er der nu, eller det er hjernerystelsessymptomerne. Og hvis man har haft hjernerystelse, så følger det egentlig oftest bare med, og så er det egentlig det, der bliver årsagen. For lige, kan man sige, at komme ind, der er en, der stiller et spørgsmål. Det kan være, at Jacob, du har et bedre overblik end os andre her. Er der noget, der går igen? Jeg vil nok sige noget, der ikke bliver nævnt, men eller undskyld, kun er nævnt en enkelt gang. Jeg synes, det er vigtigt. Der er en, der spørger lidt til omkring, om der er anderledes ting for børn. Specifikt en sygeplejerske, som arbejder på en akutmodtagelse. Hvad lærer vi de mindste? Jamen, i bund og grund, så er det jo det samme. Man kan sige, de helt små skal egentlig bare have lov at være sig selv, så meget som det kan lade sig gøre. Det er nok det bedste.
Og så er det igen gradvis eksponering. Der er jo faktisk lavet rigtig, rigtig meget på børn og unge, men ikke de helt unge, ikke under 10, tror jeg, under 10-12 år. Men 12 til 18 er der lavet en del på efterhånden. Og det tyder alt sammen på, at det her med gradueret eksponering, gradvis eksponering, er det, der er en kæmpe fordel at gøre også der. Nu nævnte jeg tidligere studie med skolebørn. Det er sjovt nok børn, det er lavet på. Og det er, altså, selvfølgelig er der nogle ting, du skal være ekstra opmærksom på, for børn er ikke altid gode til at fortælle, hvad der er i vejen. Eller fortælle sådan lige så detaljeret om, hvad der er i vejen, som vi som voksne er. Så man skal være ekstra opmærksom på børnene, men i sig selv er det måske egentlig den samme tilgang, sådan grundlæggende set. Og så apropos de skemaer, eller de test, vi nævnte tidligere, SCAT og SCOTE 6, så er der også børneversioner. Vi er ved at oversætte dem til dansk. De kommer på et tidspunkt, hvornår ved jeg ikke, for de skal godkendes af CISG, og de skal lige være færdigoversat osv. Men de kommer på et tidspunkt til børn også. Nu sagde du lige CSG. CISG, Concussion in Sports Group, Sådan, super. som vi nævnte tidligere. Så det er den her ekspertgruppe, vi taler om. Ja. Ja, modtaget. Jeg kan i hvert fald huske, at det kan være, nu kan jeg blive klogere, fordi jeg lærte nemlig for 4 år siden, at teenager var lidt svære, og ikke fordi, at teenager er besværlige, men fordi teenagers hjerne lige netop er under ombygning, så vi ikke helt har forstået, det har jeg i hvert fald ikke som far til en 17- og en 14-årig, forstået, hvad der sker, men det er lidt mere kompliceret i hvert fald, fordi at vi ikke rigtig ved, hvor vi starter og slutter med dem. Og det er måske ud fra den her meget nordamerikanske baseline-teori, om vi vil gerne vide, altså de baseline-tester er jo gerne hele fodboldhold, altså American footballhold og ishockeyhold, og derfor mener de har et bedre udgangspunkt. Men teenagehjernerne, men de var også med i de forsøg, du talte om som her. Jeg husker det, ja. Og grundlæggende sige, ja, der generelt ved vi ikke ret meget om hjernen. Så selvfølgelig med teenager ved vi endnu mindre, for udover vi ved, der er helt sikkert nogle processer i gang, der nok heller ikke gør det nemmere. Man har jo også tidligere haft en separat grænse fra børn og voksne i forhold til, hvornår man snakker vedvarende symptomer. Det har man droppet nu kører de samme grænse på 4 uger. Okay. Men jeg tror samlet set, ikke, at teenager er behandlingsmæssigt anderledes, men der er nok nogle andre faktorer, man selvfølgelig skal have i spil. Grundlæggende set kan man sige, det er mennesker, du er med at gøre. Du bliver nødt til at møde mennesker der, hvor det er. Ja. Og det er ligegyldigt, om det er en 14-årig, 15-årig dreng, der er fyldt op på pubertetshormoner, eller det er en 50-årig kvinde, der har overgangsalderproblematikker, eller det er en 25-årig frisk mand. Så bliver vi nødt til at møde dem der, hvor de er. Nu nævnte du det selv. Hormoner, kan jeg huske, det var sådan endnu et emne, hvor vi ikke ved ret meget, men vi ved, at de spiller ind. Kan du uddybe der? Rigtig mange er jo i en eller anden hormonel fase, et eller andet sted. Men problemet er, at det er jo noget af det, man kan blive mødt af, om det er nok det, men ved vi, hvordan er forskningen på det hormonelle område i forhold til det her? Der skal være helt ærligt sige, det er faktisk et af de områder, jeg ved mindst om. Så det vil jeg helst ikke udtale mig for meget om, fordi så bliver det bare noget rod. Sådan var uddannelsen også, fordi det var en af de steder, hvor man ved utrolig lidt, men man ved, at det har en effekt, så der må vi melde hus forbi. Og det er jo bedre, at vi holder vores kæft, end udtaler os om noget, vi ikke ved noget om. Præcis. Jakob, er der andre, fordi jeg kan se her, der er en, der sådan, hvordan kan man genoptræne? Og det er jo igen, så bliver vi åndssvage, fordi så siger vi gradvis eksponering. Gradvis eksponering, fysisk aktivitet. Det er sådan det helt kort svar. Og så er det jo igen, der er jo meget snak om det her, alle hjernerystelser er unikke, og grundlæggende set alle skader er unikke. Det handler igen om mennesket. Så dels når vi snakker genoptræning, hvad er det vi skal kunne, og hvor er vi henne som person på det tidspunkt, hvor genoptræningen skal starte. Hvor god form var vi i, da vi kom til skade? Har vi andre problematikker, der gør det besværligt? Lad os sige, at du er blevet opereret i det ene knæ 2 måneder forinden, og det er stadig ved at hele, og du så lige pludselig får en hjernerystelse helt uheldigt, fordi du slår hovedet op i en skabslåg. Men så ved vi allerede, så er det jo svært at få vedkommende til at cykle, fordi der er stadigvæk, eller løbe, fordi der er stadigvæk nogle problematikker, der skal hele inden. Så der er mange ting, der spiller ind i den sammenhæng. Inden vi har afsluttet spørgsmål, så er der måske et emne, som vi har gået lidt udenom. Måske også fordi, at det er svært at svare på, men der er blandt andet en, der spørger, hvor meget vil de kunne
gør i forbindelse med at løsne op for synet. Der er også en anden, der spørger til neurooptometrister. Min uddannelse, som jo ikke er alvidende, men jeg lærte, at 4% af hjernerystelsesramte har problemer med øjnene. Det kan være, at man havde en eller anden, kan man sige, brille før man slår hovedet, og bliver nødt til at ændre den. Og så nogle gange så træner man, og så bliver man gudhjælpemig nødt til at ændre den tilbage igen. Så der sker i hvert fald noget der. Men der hvor det bliver lidt, kan man sige, blandet sammen, nakken kan give voldsomme øjensymptomer, og øjensymptomer kan være for sig selv. Så det er jo noget med at få uddifferentieret de her ting, selvom de selvfølgelig også træner sammen. Og så bliver jeg jo så også nødt til at sige, når vi ser på det evidensbaserede, og der er jo, kunne jeg jo godt, apropos vi snakker om før, vi skal helst ikke være efter andre faggrupper, så det er ikke ment på den måde overhovedet, men der er ikke lige nu evidens for, at træning af synet påvirker hjernerystelsessymptomerne. Du kan godt påvirke synet, og det er det, der oftest bliver nævnt ud, at man har fundet lavet et studie, man har fundet, at det påvirker øjnenes sansyn, for eksempel. Og det er rigtig fint, men der er intet på nuværende tidspunkt, der viser, at det påvirker hjernerystelsessymptomerne. Så man kan sige, at hvis konsekvensen af hjernerystelsen er, at ens syn er ændret, så giver det rigtig god mening at tale med en, der ved noget om synet, fordi det ved de færreste fyser noget om, vil jeg sige. Altså, i forhold til det, og der kan man vel tale med øjenlæge og læge. Jeg vil helt sikkert anbefale en øjenlæge i den sammenhæng til at starte med. Og så vil jeg sige, noget af det, som det peger i retning af, der sker i forhold til øjnene, det er, at det er en kognitiv udfordring. Okay. Og i og med en kognitiv udfordring, så er det ikke i sig selv trænerbart ved at træne sådan her. Så er det nogle andre ting, der skal til. Der ved vi igen, apropos vi sagde lige før, fysisk træning, gradvis eksponering, det hjælper. Okay. Og der er studier, der også viser, at øjnenes evne til blandt andet at arbejde sammen ændres i forbindelse med fysisk aktivitet. Perfekt. Jamen, Jakob, afsluttende kommentarer, afsluttende spørgsmål. Der var jo sådan set en, der havde et meget godt spørgsmål, der passede til en afslutning. Nå, for kan jeg ikke lige finde ham, men det omhandlede sådan set, Ronny, hvad vil der stod et perfekt setup for eksempel offentligt ambulant tilbud i forbindelse med sådan en type skader her? Hvad kunne det ligne? Det er et godt spørgsmål. Jo, det er meget stort. Og et eller andet sted også meget svært at svare på. Man kan sige, i medierne har der jo været meget fremme nu, at man synes, det kunne være fedt med hjernerystelsesambulatorier. Det er jeg personligt ikke stor fan af. Jeg ville virkelig ønske, at vi kunne få opgraderet den viden, de privatpraktiserende læger sidder med. Fordi det er simpelthen gatewayen ind i alt. Hvis de får den viden, som vi grundlæggende set står med her, så vil der ikke være særlig stort behov for et hjernerystelsesambulatorium. Så der er også alle mulige andre udfordringer forbundet med et ambulatorium, som ikke gør, at i min optik, at det er den rette vej at gå. Men vi skal død og pine have opgraderet viden hos de relevante fagpersoner, som er læger og neurologer. Det er de første, vi skal opgradere. Og så er der nok heller ingen tvivl om, at Frederiks faggruppe, fysioterapeuterne, der er også helt sikkert nogen, der kan blive endnu klogere. Ja, klart. Fordi det vil være formentlig den bedste behandler at møde i langt de fleste tilfælde. Så det vil være næste step. Der er lige nogen, der skriver, at der er ingen lyd, men det er der heldigvis kun en, der skriver. Så er der en, der kan høre, så skriv gerne lige at bekræfte. Så der er altså en, der siger, at der ikke er nogen lyd, men jeg kan se, at der er lyd på. Jeg har da ikke rørt computeren. Men ja, et ambulatorium er måske unødvendigt, hvis lægerne bliver opgraderet. Det er jo altid det med implementering. Det er jo det, der er så svært. Men nogle gange må man måske også hjælpe sin læge, uden at slå dem oven i hovedet. Og så må man sige, prøv at høre, jeg har fundet de her ressourcer. Og nu var der en, der sagde, hvordan, tusind tak, fin lyd, tak. Der er en, der siger, hvordan ved jeg, om jeg har det? Og det var vi inde over i starten, men man kunne jo bruge nogle af de værktøjer inde på komotio.dk, hvor man så lige, kan man sige, gå op til sin læge. Jeg er bange for, at jeg har fået en hjernerystelse, der skete X, Y, Z. Vil du hjælpe mig at være tovholder på det her værktøj, sådan så, at jeg kan gøre det? Altså, det er jo den første. Læger skal vide alt. Jeg er meget imponeret over, hvad de kan. Altså, man kan komme med alt op til en læge, og så forventer man, at de kan det. Og så skal de slå det op en gang imellem, og det er super fedt, fordi de metodisk er dygtige til det. Så tag nogle af de her værktøjer med. Det synes jeg er sindssygt vigtigt. Op til lægen. Det er jo der, dialogen starter. Altså, jeg tænker, for nogle af de uheldige mennesker, som ved alt om en meget, meget lille sygdom, fordi de selv har den, de er jo også dygtigere end deres egen læge.
Og det ved lægerne godt, og derfor går man jo i dialog. Vi ser jo også som fysioterapeuter folk, jeg kan jo ikke fortælle en om sklerose, hvis de har sklerose. Jeg kan høre om det, og jeg kan høre om deres behov. Så dialog er sgu nok det, vi skal køre, ikke? Men altså, ja, der er nogle super fine sidste afslutninger. Vi skylder jo stadigvæk 7 minutter, og vi bliver også gerne 5 minutter mere, tænker jeg. Så hvis der er nogen, der er selvfølgelig nogle personlige historier, og dem tror jeg måske, vi skal passe på med at gå ind i. Men der er i hvert fald en, der skriver her, at det ikke er svært at få hjernerystelse uden at få nakkeproblematik, piskesmæld. Og det er i hvert fald ikke min erfaring. Men nu taler jeg om erfaring, men jeg husker heller ikke, at det er noget, man siger, at hvis der er hjernerystelse, er der også piskesmæld. For piskesmæld er en hel diagnose for sig selv. Ja, det vil nogen sige. Ja. Jeg har jo personligt, det er jo min personlige holdning, at piskesmæld er en undergren af hjernerystelse. Ja. Simpelthen fordi, at det er de samme. Så nu er vi lige uden for evidensen. Nu er vi uden for evidensen, det er eller i hvert fald uden for konsensus. Ja, okay, super. Jamen, det er vigtigt at understrege. Meget vigtigt. Det er også derfor, at det er min personlige holdning. Ja, fordi symptomerne simpelthen er de samme. Og prognoserne er de samme, osv. osv. Altså, der er så mange overlap, at det er svært at se, at det ikke er det samme, vi snakker om. Men også fordi jeg har personligt ikke stødt på nogen med piskesmæld, der ikke har hjernerystelse. Men jeg har til gengæld stødt på mange med hjernerystelse, der ikke har piskesmæld. Nemlig, jamen det kan godt lade sig gøre. Du kan sagtens langt de fleste, der får hjernerystelse, har ikke nakkeproblematik eller piskesmæld. Og man kan sige, der er også flere, der så har nakkeproblematik, men ikke har piskesmæld. Ja, så igen, altså... Men det er klart, det er samme region, så der vil være sammenfald, og der vil være hjernerystelsespatienter, som har voldsomme symptomer fra sin nakke. Og man kan sige, igen, jeg vil sige, den mest værdifulde test, altså hvis jeg kun måtte bruge en, så siger statistikken, i hvert fald fra Canada, og nu ved jeg godt, at podcasten var om USA, men det er altså samme skole, og der var også en, der sagde, hvad er det, hvor kan man få det, de kan i USA, i Danmark? Det kan man få, hvis man bruger mange amerikanerne og kanadierne bruger Buffalo Treadmill Test, og det er ikke en speciel test, men der var nogen, der var skide kloge i ishockeyklub, og så sagde de, alle vores spillere, de får hjernerystelse. Hvornår fanden kan de komme tilbage? Og så tænkte man så ud og træne med jer, puha, jeg får det dårligt. Okay, fint nok. Hvor meget kan du tåle? Så gik man ind, så målte man deres puls i en test, hvor man skruer stille og roligt op for belastning, og så finder man det niveau, uden at gå ind i testen, hvor de kan holde ud at være. Og når man har fundet det, så leger man lidt med pulsen, en pulsudregning, det kan de fyser, der har taget denne uddannelse i hvert fald, og så træner man der, og langt de fleste har ikke problemer med pulsen efter 14 dage. Og der kan man sige, hjælper det hjernerystelsen, at vi lavede den her pulstest? Ja, fordi vi ved, at fysisk aktivitet hjælper, så hvis vi kan nå frem til, at folk kan eksponeres for fysisk aktivitet, et sted, hvor de ikke bliver bange for symptomerne, så er vi rigtig langt. Men det er klart, og så er der en underskov af ømme nakker, psykologisk påvirkning, livssituationer, arbejdssituationer, hvor man skal tilbage, man er bange for at blive fyret, man havde egentlig også lidt i forvejen, så det er jo, der er vildt mange faktorer. Jeg tror, det vigtigste, jeg kan sige, det gælder om at være så ærlig som overhovedet muligt, når man møder op. Så hvis det, der er allermest presserende, at man er bange for at blive fyret, så er det sindssygt vigtigt at tale om. Og det er måske, der kan fysen, man behøver ikke være psykolog for at tale om det her, men det er klart, det kan også være godt at tale med en psykolog om det, og sin tillidsmand, eller hvem det er på arbejdspladsen. Men fyser kan sagtens lytte til de her ting. Vi behøver måske ikke give gode råd, men vi kan så godt støtte, og det er jo en stor del af behandlingen i hvert fald, ikke? Og nu bliver lige arbejdspladsen nævnt, og det får mig lige til at i hvert fald prøve at give et godt råd med i forhold til, for det jeg får tit spørgsmål, hvordan kan vi ligesom, hvordan kan jeg komme tilbage på arbejdet bedst muligt? Og jeg oplever tit og ofte, at man kun snakker om, nu går jeg fra 3 timer til 4 timer til 5 timer. Man snakker slet ikke om, hvad for et miljø sidder jeg i, hvilke arbejdsopgaver har jeg, men kun om timer. Så der i forbindelse med hele det her behandling af hjernerystelse, hvis man skal tilbage på en arbejdsplads, der er nogen, der er pensioneret og ikke har helt samme behov, men de fleste skal tilbage enten i skole eller på et arbejde, jamen der vil det være en kæmpe fordel at have sin behandler, hvis det nu er Frederik, sin læge og sin arbejdsgiver sammen om et møde, for ligesom at finde ud af, hvordan kan vi bedst muligt strukturere det her, sådan at du får den her gradvise eksponering, du har behov for.
Så det ikke bare er, nu kan du 3 timer, så kan du godt komme op på 4 timer. For det kan man ikke nødvendigvis. Men det kan være, at man kan tage 3 timer med hårde arbejdsopgaver. Det kan også være, at man kan tage 4 timer med mindre arbejdsopgaver. Altså, eller 4 timer på et ene kontor, eller hvad det nu måtte være. Eller lave noget helt andet, end man plejer at lave. For der er også nogen, der arbejder på fabriksgulv for eksempel. De kan nok ikke få lov at lave det på et ene kontor. Men så kunne det være nogle andre opgaver, man får lov at starte med. Så man er der, man er en del af stedet, og man har den her daglige rutine med at skal på arbejde. Så det er ikke kun af det her dumme timeantal, som jo faktisk kan være en hindring for rigtig mange. Et rigtig relevant spørgsmål, som lige stille her. Vil I gentage målredskab guideline for hensigtsmæssig eksponering? Man skal kunne udholde aktiviteten, men hvor længe må der være forværing? I forbindelse med den her konsensusrapport, der kom fra Concussion Sports Group sidste år, og den i hvert fald også den forrige, nu kan jeg ikke huske dem, der kom før det, der har man udarbejdet nogle tabeller, der ligesom viser, hvordan skal vi gradvist komme tilbage til henholdsvis sportsaktiviteten, som er det, de primært er fokus på, og for børnenes vedkommende også for, hvordan kommer vi gradvist tilbage til læring. Det kan man egentlig, jeg skal lade være med de fremover, når jeg kan huske dem. Det kan man trække over og så sige, det kan vi til dels også godt smide ind i en arbejdsmæssig kontekst. I Commotion Danmarks regi har vi lavet dem om til det, der hedder hjernerystelsestrappen. Den kan I finde derinde. Der er i hvert fald en grovskitse af, hvordan det kan se ud. Der er ikke en en-til-en plug-and-play guide til, hvordan man gør, fordi det er så forskelligt, hvordan man reagerer på den eksponering, man kommer ud for. Men den giver i hvert fald en idé om, at man kan både gå frem og tilbage, og det er helt normalt. Men det vil i hvert fald være den, jeg vil oftest vil bruge som guideline i hvert fald. Jeg mener, der er 6 eller 7 trin på den, der ligger derinde, men der kan også have været 24 trin, hvis det er det, der skal til. Og det kan være, så går man 2 frem, så går man 1 tilbage. Og sådan er det så er det sådan, det er. Det er ikke fordi, at man gør noget forkert i den sammenhæng. Men der er i hvert fald en guideline til, hvordan det kan se ud. Så man kan sige, og hvis man ikke lige har Ronnys trappe, og ikke lige går ind og kigger, så er det klart, altså gradvis eksponering handler grundlæggende om, at man registrerer, at man bliver udfordret på noget. Jeg brugte eksemplet med, at man havde det 4 mellem 0 og 10. Jeg har det 4 i dag. Nu skal jeg stå og lave det her webinar. Af at kigge på skærmen får jeg 5. Så går jeg en tur ind til, eller går ud til køkkenet, eller taler med de andre derhjemme, indtil jeg har det 4 igen. Og så tænker jeg, nu går jeg lige tilbage til skærmen og prøver igen. Nogen er tilfredse, når de har prøvet 3 gange. Nogen pusher lidt mere til 5 gange. Og så sker de her efterrationaliseringer jo tit dagen efter. Nej, og nu har jeg meget mere ondt i hovedet i dag, og var det så det i går? Måske. Det kan også være fordi, at man også lige fik gået 5 ture mere, end man plejer. Men jeg vil sige meget af det her, hvis man er metodisk, uden at blive neurotisk, hvor man skriver alt ned, men sæt nogle mål for dagen, arbejde metodisk med det, fordi så når man kigger bagud, så kan man se, at man har flyttet sig. Det er også det, der ligger i nogle af de her spørgsmål, kan man sige, i nogle af de her værktøjer, der er. Så bliver man lige spurgt om det igen, og så lige gud, nu scorer jeg jo meget lavere. Fedt, mand. Jeg er gået frem, ikke? Men jeg vil så også lige sige i forhold til værktøjerne, lad være med at bruge enormt meget tid på at fokusere på symptomerne, for lige pludselig, selvom du får det bedre, hvis du har konstant daglig fokus på symptomerne, så er der en god sandsynlighed for, at det bliver værre. Så det er heller ikke fordi, at man bare skal se på en symptomskala og bruge den hver dag, eller hver uge for den sags skyld, for et overfokus på det er heller ikke sundt. Så det er mere den her med, som du siger, jamen oplever jeg at få det værre, så holder jeg en pause til ned, hvor jeg føler, jeg var før. Og i forhold til CISG, altså Concussion Sports Group, siger de også, jamen når du laver en aktivitet, så må den blive på den her 1-10 skala, må den blive 3 grader værre, end da du startede, og så skal du holde en pause, så skal det gerne være væk efter en times tid. Så er det, du har lavet, helt i orden. Så er der slet ingen problemer. Og igen, det er ikke fordi, der er et problem, hvis det er væk efter 2. Det er bare knap så hensigtsmæssigt. Der er en, der lige stiller et hurtigt spørgsmål med ADHD og hjernerystelse, og det skulle være værre. Det skal jeg sige, det ved jeg intet om. Der er højere sandsynlighed for at få vedvarende symptomer.
hvis man har ADHD. Og der er, så vidt jeg husker, også en større risiko for at få hjernerystelse helt generelt. Okay. Og sådan, det er jo ikke så meget at gøre ved. Fuldstændig ligesom, der er PT i hvert fald tyder det på, at kvinder har større sandsynlighed for at få vedvarende symptomer end mænd. Og det er jo heller ikke så meget at gøre ved, det er jo bare, ja, træls. Og vi begynder ikke at bevæge os hen imod, at det lige, at det ikke er sådan. Jeg synes, jeg hørte, at der var nogle nye studier på vej, som måske ikke var helt lige så sikre på det. Kan jeg ikke afvise, det kan sagtens være. Jeg håber, jeg har ret, men lige nu skal I lytte til Ronny, fordi at, han er mere inde i altså, jeg ved i hvert fald bare, at hvis man ser i sportssammenhæng, så er kvinder i de sammenlignelige sportsgrene, hvis vi tager fodbold for eksempel, så er de dobbelt så høj risiko for at få hjernerystelse. Okay. Og det kan der være mange årsager til. Og så rammer måske den sidste sidste ømme her. Fodboldspillere, håndboldspillere, basketspillere, you name it, er begyndt at løbe rundt med sådan en sjov ting på hovedet. Og der kan man sige, hjelm hjælper ikke mod hjernerystelse, er det korrekt? Fuldstændig korrekt. Det skal siges, jeg har selv spillet fodbold med hjelm, nu nævnte jeg tidligere aften i hjernerystelse, så jeg tænkte, jeg skal ligne ham Peter Tjek, så sådan en hjelm har jeg liggende derhjemme. Den har umiddelbart ingen effekt i forhold til hjernerystelse, og det skyldes, at det kan godt være, at den tager slaget, men det betyder ikke, at hjernen ikke kan rive rundt i forskellige retninger på samme tid. Og det gælder rugbyhjelme, det gælder de her pandebånd, som nogle fodboldspillere løber rundt med. Det gælder cykelhjelm, det gælder MIPS, det gælder høvding, det gælder almindelige cykelhjelme. Der er ikke nogen, der decideret beskytter mod hjernerystelse. Det var også derfor, at det store amerikanske fodboldmærke Riddle, som lavede hjelme, som havde lovet, at der ikke kom hjernerystelse, de fik et rimelig stort sagsanlæg, da man så gik det igennem. Så desværre findes der så meget. Nu skal vi se en gang, at Morten Karl skriver, der kom et nyt studie med Morten Karl om hvad? Og for 6 måneder siden i forhold til det her med køn. Med køn, okay, super. Og skihjelm, men ingen hjelm på den her jord kommer til at tage hjernerystelse, men det er pisse smart at have skihjelm på, også når du kører på motorcykel, for det er klart, der kan ske meget værre ting med dit hoved. Og cykelhjelm skal man også endelig blive ved med at køre med. Det er altså ikke, der bliver ikke sagt, at man ikke skal køre med cykelhjelm overhovedet. Nej. Kør nu endelig med cykelhjelm. Og, ja. Jakob? Og en afsluttende en, der egentlig skriver noget rigtig fint her, der skriver, I får det til at lyde nemt eller simpelt. Det er egentlig meget sådan hovedet på sømmet ved det, fordi det er selvfølgelig en enkel tilgang til det. Ja. Men det betyder ikke, at det er let. Nej, det er også det, der er lidt kedeligt i forhold til de ting, jeg jo egentlig har været fortaler for de sidste i hvert fald 5 år, og egentlig også, mens jeg var i Hjernerystelsesforeningen, at det er enormt simpelt som tilgang. Det er ikke det samme som det er simpelt at gøre, fordi, som jeg har nævnt nogle gange, det er mennesker, og mennesker er forskellige. Og nogen responderer enormt godt på en behandling, andre gør ikke. Nogen har andre ting, der spiller ind end kun hjernerystelsen, som der også kan tages højde for. For eksempel en depression, ADHD, eller et brækket ben, eller hvad vi ellers har af sjove ting og sager. Så det er ikke så nemt, som vi får det til at lyde. Jeg tror egentlig mere, at det handler om at sige, der er også enormt mange behandlinger derude, som rigtig mange opsøger, som måske man kunne undgå, fordi man, når man går ud og tager en eller anden tilfældig behandling ude i Gunse Magle, et eller andet sjovt sted, jamen så er sandsynligheden også for, at man får det værre, den er højere. Fordi man går ud til en behandling, som formentlig ikke virker, men man får måske en umiddelbar bedring, som forsvinder igen kort efter, så antager man, at jamen, det må være fordi det virker, derfor bliver jeg nødt til at tage tilbage igen. Behandlingerne er ofte relativt dyre, 1000 kroner op efter. For langt de fleste, i hvert fald 750 kroner op efter. Det er mange penge, især hvis man lige har mistet sit job, fordi man har været ude med hjernerystelse. Altså der er rigtig mange stressfaktorer, der lige pludselig kommer ind i en hjerne, der i forvejen er stresset på grund af det skade, den er udsat for. Ja. Så egentlig er det, jeg i hvert fald prøver at sige, prøv så vidt muligt at undgå alt for mange forskellige behandlere, især på alt for kort tid. Men brug læge, som forhåbentlig bliver klogere, hvis de ikke allerede ved noget. Og brug de fysioterapeuter, som Frederik er, der faktisk ved noget om det. Nu blev Morten Karl også nævnt før, han ved også noget.
Og der er nogle stykker rundt omkring, som faktisk ved lidt om det her område. Så sørg for at finde dem, og det er jo i sig selv svært, fordi der er rigtig mange, der siger, at de ved noget om det her område. Det er altid svært, når man skal slutte. Jeg synes, at vi tager de 2 sidste. Hvor lægger vi det ud? Hvor lægger vi det ud? Det er en af de ting. Så lige snart det er slut. Vi prøvede at skærmoptage hele den første del, og så vil den ikke skærmoptage den anden halvdel. Så vidt jeg kan se, så kan man lave reels og alt muligt, så det burde ligge herinde. Jeg tør godt at love, måske ikke at vi er i samme lokale, men hvis lortet nu ikke kan lægges op, så gør vi det igen. Ja. Så gør vi det igen. Og hvis så der er interesse i det, så gør vi det så selvfølgelig også. Ja, vi gør det også igen, hvis der er interesse for det. Så vi kan jo prøve at lægge et op om 2 måneder, så dem, der ikke som efter start ikke kunne alt muligt, og se med igen. Men altså, kender vi nogen i USA? Nej, jeg kender ikke nogen i USA. Der er sikkert masser, der udbyder det. Jeg vil, altså, det eneste, jeg kan stå på mål for, det er den uddannelse, jeg selv har taget, og jeg tror ikke, man kan købe det af dem. Gå ind på CCMI, de har sikkert et behandlerkartotek, eller skriv til dem. Og så prøv at spørge, om de har nogen, der også er i USA, what have we. Der er sikkert masser i Europa også, der har taget de her ting, fordi jeg tog den i hvert fald under corona, så der er sikkert masser af fyser, der har siddet ligesom mig og taget dem derude. Jeg tror måske også spørgsmålet går på behandlere i Danmark, og der var de her 11-12 med dig, ikke? Jo, men tag de 11 andre, fordi jeg har ikke tid. Så det er det. Jeg vil ikke sælge noget, så det er ikke mig. Men og så kan man sige, kan man overeksponere sig selv, og en der siger, kan man eksponere sig selv for meget? Ja, det kan man tro, man kan. Og det har ikke noget med energiregnskaber at gøre, men det er klart, hvis man ikke lytter til sin krop og bare blæser der ud af, og det kunne være på arbejde for eksempel. Ja, det er klart, så når man ikke at restituere, så kan det også blive for meget. Det er ikke anderledes end med alt muligt andet. Når vi rammer januar, så begynder rigtig mange at snakke om, at nu skal man til at spise bedre, man skal til at være aktiv osv. Så ser vi en masse mennesker, der begynder at løbe, og af en eller anden årsag, så tænker de skal i hvert fald løbe 5 km til at starte med, for ellers har de ikke løbet. Så går der 3 uger, og så har de en overbelastningsskade. Og det samme gælder jo hjernen, den kan også overbelastes. Så altså, selvfølgelig kan man gøre det for meget, og det er jo også derfor, at fysioterapeuter og også for den sags skyld ergoterapeuter især er rigtig gode at have med i sådan et forløb, for de er måske, det er ikke sikkert, at de er nødvendigvis ved alt, men de er i hvert fald gode til at kunne guide i forhold til det at sige, jamen det kan godt være, at du skal holde lidt igen her, måske skal vi arbejde lidt mere herover lige nu, så du ikke bliver alt for overbelastet. Så det, ja, vi er dødkedelige, vi er sundhedsfaglige og står der og siger alt med måde. Men det er desværre bare det, der er. Jeg tror måske hensigten med i dag var også, at det er skidesvært, og specielt for jer, der har en hjernerystelse, fordi der er så mange tilbud. Og jeg har sgu ikke lyst til at stå og tale for og imod, men pointen er bare, at jeg synes, man skal gøre det på et oplyst grundlag, men jeg kan sgu godt forstå, hvis man har haft hjernerystelse i 20 år, og intet hjælper, og man har mødt 7 uduelige fysioterapeuter, og ens læge ikke lytter til en, så kan jeg sagtens forstå, at man går en anden vej. Og det er jo også i mangel på bedre, fordi vi kan ikke løse alt. Så jeg synes, det handler rigtig meget om, at man skal have sig selv med, og så skal man også reflektere over, om det er omsorgen, om det er den blide behandling, hvad det er, som gør, at man får det bedre. Og hvis man er villig til at bruge 750 kroner, og det forbedrer ens liv, som måske ikke er specielt sjovt, fordi man har haft ondt i 7 eller 20 år, så er det da væsentligt bedre end alternativet. Men jeg kunne bare godt tænke mig, nu koster fysioterapi på henvisning 195 kroner for en halv time. Det skal altid være dyrt, når man har det svært. Altså, men sådan er det jo, og det er jo forfærdeligt. Så man kan sige, hvis man har taget en specialiseret uddannelse, så dyr var CCMI altså heller ikke, så behøver det ikke at koste 1 million. Så jeg synes, man skal virkelig sætte sig ned og tænke sig om. Og selvfølgelig skal man gøre alt for at blive rask igen, men det kan også blive for meget. Det kan nemt blive for meget. Fordi at mange behandlere har i den hule hånd, fordi at det er rigtig svært. Så det er måske det, vi siger. Der er en, der nævner kommunerne. Ja, spørg nu jeres kommune, om de har et tilbud. Spørg jeres egen læge, om de kan hjælpe med det. Prøv at spørge nogle af de der kanaler, hvor man ikke skal være, kan man sige, millionær, for at gå den vej. Og så måske prøve at læse, i hvert fald på komoto.dk. Prøv at bruge de værktøjer til at starte med. Gå ind på CCMI's hjemmeside. De har vildt mange webinarer for patienter og pårørende, hvor I kan få rigtig mange tips og tricks. Og måske for at runde af, noget vi overhovedet ikke er kommet ind på, og som der ikke er belæg for,
og som vi også bliver uddannet i præcis i mig, den forfærdelige 12 timer, man sidder. Fordi der er ikke noget belæg for den her kære kost overhovedet. Det er der ikke. Men noget af det, vi kommer til at gøre, udover at vi gentager det her med Ronny, det er, at vi ved, at tarm betyder rigtig meget for mange mennesker at dykke ned. Så vi får en ekspert, ikke i tarmen, men tarmens historie, Adam Benkert fra Medicinsk Museum, der ved alt om den her tarm. Han kommer ind og underholder omkring tarm. Jeg kan lige sige, at han er fra København, men han underholder også på Copenhagen omkring tarmen. Så det bliver også et underholdende, kan man sige, webinar. Og så tror jeg, vi gentager det, Ronny, for der er masser, der siger, kan ikke lige starte forfra igen? Kan vi ikke gøre det igen? Så jo, det vil vi godt. Vi kommer nok til at sidde hver vores sted næste gang, så vi ikke hele tiden skal køre frem og tilbage. Men det går nok, tænker jeg. 2 sidste ting. Ja. Jeg gerne vil slutte af med i hvert fald en. I Komodo Danmark er vi jo i gang med også forskning, for det er også noget af det, der gerne må komme mere af. Mm-hmm. Dem, der følger Komodo Danmark, ved det, fordi de skulle gerne have set det efterhånden mange gange. Vi er i den afsluttende fase af det, der hedder dataindsamling. Det vil sige, at vi mangler stadigvæk nogle testpersoner, eller vi vil i hvert fald gerne have flere end dem, vi har lige nu, til vores kreatinprojekt. Og det er lidt i forlængelse af det her med kosten. Mm-hmm. Og det er fordi, vi simpelthen vil undersøge, giver det mening med kreatin i forhold til symptomer efter hjernerystelse. Og det er vigtigt for mig at sige, at lige nu er der ikke evidens for det. Så det er ikke fordi, jeg står og siger, at nu skal I bare gå ud og købe alle landets kreatin og fylde jer med det. På ingen måde. Men hvis der er nogen, der kunne være interesseret i det, som har haft hjernerystelse imellem 6 og 18 måneder, og er i alderen 20-45, så må I meget gerne kontakte os. Ja, så gå ind og man kan melde sig til. Kan man ikke? Man kan skrive til... Ind på Komodo, der kan man melde sig til, så vi kan få mere viden omkring, hvordan kreatin måske påvirker. Der er en, der siger om fred for helvede. Det var ikke i USA, jeg spurgte om, hvor der var behandler. Det var i Danmark. Jeg fik nogle navne af Morten Karl, som er mere inde i, hvem der behandler, og der er også kommet en del i tråden her. Jeg aner ikke, om de mennesker har taget en uddannelse eller ej. Men jeg lægger Morten Karls liste op. Der var en 5-6 navne på, og så skal vi i hvert fald nok dele dem ud. Men lad være med at booke tid hos mig, for jeg har simpelthen ikke tid, og det kræver tid, og det kræver, at man er der for jer hele vejen. Så hvis det skulle være mig, så skal det være i 2025, fordi jeg har simpelthen ikke tid i 2024 overhovedet. Så er det det. Så har jeg heller ikke solgt noget. Nej, det er så er det det. Ja, og hvis man er altid velkommen til at skrive til Komodo Danmark, hvis man har spørgsmål. Det er ganske gratis med rådgivning. Vi laver ikke behandling, men laver ganske gratis rådgivning, hvis man har behov for det. Og man kan både skrive og ringe. Der er en, der spørger, hvor lægger du listen hen? Og det gør jeg inde på Fysio 360 på vores side der, og så reklamerer jeg for alle de andre klinikker. Sådan skal det være, fordi I skal have det godt. Så det er det, vi gør. Jeg vil først lige sige tusind tak. Jeg giver ikke Ronny noget rødvin, fordi han har haft 9 hjernerystelser, men jeg giver ham en pizza og noget Faxe Kondi. Og så har vi haft tusind tak til Jakob, der har stået for alle kommentarerne. Men mest af alt, tusind tak til alle sammen. Det er super fedt, at vi kan samle så mange mennesker. Vi gør det igen. Skal vi gøre det inden jul? Ja, det tænker jeg. Vi gør det inden jul. Vi gør det i november. Ja, oktober-november. Oktober-november. Jeg sagde, at jeg ikke har noget tid, men vi finder noget tid. Ja. Og Ronny har masser af tid, og Jakob også. Det bliver skide godt. Så, men vi lægger listen op med, jeg tror det er 5-6 behandlere, blandt andet også Morten Karl, som også er i tråden allerede nu. Der er også en Claus Svendsen i Dedicatio, ved jeg. Bum, og så er der en 4-5 mere. Noget med noget bjørn. Det kan jeg ikke huske. Men vi lægger den op. Tusind tak. Ha' det rigtig godt. Vi slukker nu, og tak fordi I gad at se med.